Hvorfor? Nej, jeg skal ikke. Åh, det er sharp, der skal ud med to mere. Så. Jeg folder. Puha! Normalt, de sidder til poker, så ser det sådan her. Ja. Lige, jeg skal lige se, hvad det er. Vi sidder. Nå, så det var. Hende, jeg satser på min dame her. Hvad er det, der er 4? Hvad? Så må jeg sige, jeg er sikker på, at det var 4. Vi ser det. Ej, der var hun. Hende tager til på. Er det mig igen nu? Ja. Jeg kan ikke finde ud af det. Var det en 6 eller en 9'er? Det er 6. Check. Tjek. Hvad er det? Par dame. Crap. Øj, du har fået kongen og knægt. Sådan. Jeg mangler en 10'er. Åh, til far. Kom til far. Så se en kasse.